Normal upåvirket hud består af et ydre dødt cellelag, kaldet hornlaget. Under hornlaget findes det levende cellelag, som hovedsageligt består af hudceller, kaldet keratinocytter, blandet med celler fra immunsystemet, som f.eks. Langerhansceller, der er vigtige for allergi. I den allergiske reaktion medvirker også såkaldte T-celler, der er en del af de hvide blodlegemer. Det allergifremkaldende stof, f.eks. nikkel, kommer i kontakt med huden og trænger ned i hudens ydre lag. Allergenen bindes til Langerhanscelle og keratinocytter i huden. Det bevirker frigørelse af faresignaler. Langerhanscellen aktiveres og vandrer til den nærmeste lymfeknude. I lymfeknuden fremviser Langerhanscellen allergenet til naive T-celler. T-cellen aktiveres og deler sig. På den måde dannes der mange T-celler, som alle vil kunne genkende det allergifremkaldende stof. Allergenet kommer i kontakt med huden igen. Der frigives faresignaler fra Langerhansceller og keratinocytterne. Det tilkalder de aktiverede T-celler, som kan gendanne allergenet til huden. De aktiverede T-celler genkender allergenet, som er bundet til hudens celler og angriber cellerne, som ødelægges. Denne proces sammen med faresignalerne bevirker væskeudtrædning i huden og øget blodgennemstrømning. Huden bliver rød, hævet, og der kan komme blærer, også kaldet eksem. Huden klør.